Nej, nej. Det her, det er altså Ole, som kører i den her Volvo 650'er, og han kører i standardklasse 0. Og i standardklasse 0, der må man køre med 25 omdrejninger. Og nu Ole, han lige fortælle, hvad sådan indlæggende det er i den her traktor, og hvorfor han har valgt at gøre så, og hvorfor han kører på de dæk. Sådan lige lidt småting, det fortæller han lige lidt om. Ja, jamen, som sagt, så er det en Volvo-traktor, og den har jeg valgt at køre med, fordi at jeg kommer fra sådan en familie, hvor vi er sådan lidt nørdede med sådan en Volvo-traktor. Om det er en succes eller ej, det ved jeg sgu ikke, men den gør det da rimelig fornuftigt. Jeg var altså heldig at få mig en anden plads i dag, så det gav vi lidt videre til DM, så det var fint nok. Og det der sådan er lavet ved den, det er jo at for eksempel indsprøjtningspunkten, som man kan se, det sidder der er brandfanden der. Der er sat nogle større elementer i, så den giver sådan noget mere end det, den kunne fra start af, traktoren var ny. Og så er der selvfølgelig sat en turbo på traktoren, det er den ikke født med. Og en intercooler og nogle andre indsprøjtningsdyser og sådan lidt forskellige småting hister her. Og det giver jo selvfølgelig et eller andet antal hestekræfter. Jeg ved sgu ikke, hvor meget der lyder, men og så er der lavet lidt ændringer. Der er en forstærket kobling i, for man kan den kan altid overføre kræfter. Og så har den sådan en koblingsfri gear, det er også forstærket. Og jamen, så som man kan se, så der er en hel del, der er pillet af førerhuset, døre og ruder og noget af bunden i førerhuset osv. Det er altså for at spare noget kilo, fordi at den klasse jeg kører i, der må vi højst veje 3400 kilo. Og sådan en Volvo, den er lidt tung i det, så der skal man fjerne en hel del rundt omkring, for at det kunne lade sig gøre, komme ned i den vægt. Det vil jeg altid ikke i hvert fald fortælle. Der er sådan mange små. Hvis nu man tager sådan en trækker i det, hvorfor har det en bestemt højde, man skal køre med det her? Har det en effekt på traktoren? Ja, altså jo højere ens trækpunkt det sidder, jo bedre kan man overføre noget vægt fra slæden, altså man får noget vid i banen. Men, og der er så en grænse, det må højst være 60 cm over jorden. Og det er sådan altid lige en kunst at finde en rigtig punkt, fordi får man det for højt op på en lille traktor, så kan det risikere, at man kommer til at stejle alt for meget, og så kan man ikke styre noget. Det duer jo heller ikke. Så det er altid lige med at finde det rigtige punkt. Jeg har sådan lidt specielt lavet træk bagpå, hvor jeg både kan justere højden og hvor langt trækpunkt der sidder bagud i forhold til hjulen. Det er altid sådan lige de ting, man skal vurdere for hver enkelt stævne, hvordan man er det til at sidde. Har det lidt at sige, så når man er i luften i bagdelen, og det har også rigtig, man kører på? Det har også rigtig meget at sige. Hvis man har for meget luft i den, så kan dækkene ikke sådan rigtig få fat i banen, så kommer man til at smutte for meget. Så det er sådan, man skal ikke have voldsomt meget tryk i dækken. Og lige sådan med også med mønsterdybde. Man så kan se på min der, så der er jo ikke særlig meget mønster i. Og det er jo for, at jeg gerne vil have, at jeg kan lave lidt hjulspil. Det er KC 70-50. Evan Larsen, der skal sendes afsted. Og så har vi faktisk kun en deltager mere, der skal sendes afsted på et første træk. For vi har afbud på start nummer 49 og start nummer 50. Filmer du det? Nej, nej.
første forsøg her, så i Guldorfen. Her giver ham en hånd. Ikke alene har han vundet førstepladsen, også vundet retten til Bjørn Landsby igen.